Hej og velkommen til Wicked Mantis kanalen. Og ja, det er ikke så opmuntrende jeg i dag. Og jeg har taget en beslutning. Og en beslutning, jeg har tænkt over meget lang tid. Også fordi, at det påvirker min hverdag. Og det påvirker min forhold. Det er, hvad jeg tror. Fordi jeg hele tiden tænker på, at jeg skal sådan lægge video op som regelmæssigt par gange. Og jeg har ikke været god til at passe mine omgivelser, altså udover YouTube, altså for eksempel forhold, familie og sådan nogle ting. Og det er derfor jeg har så valgt at sige, at det her nok bliver et måske et sidste video der her. For også at have mere tid til familie og kærester og sådan ting. Og jeg tror, det er det, der påvirker mig. Og at jeg kommer lidt op og hele tiden ikke ved, hvad jeg skal. Og der har skabt nogle problemer med forhold også. Og fordi jeg også hele tiden render jeg over til mig og sådan ting, og hele tiden vil over til mig og lave videoer og ikke har tid til familie. Og jeg har valgt at stoppe med at lave YouTube fra nu af. I hvert fald midlertidigt i hvert fald. Jeg laver en video måske, når jeg vender tilbage igen. Og min YouTube-kanal bliver stadigvæk åben. Min Facebook-YouTube-kanal, Wicked Mantis, bliver også åben, men den bliver kaldt lukket. Men I kan stadigvæk se indholdene ind på Instagram, Twitter og på Facebook. Og jeg håber, det kan hjælpe mig med forhold og omkring mig. Så tror jeg også, jeg kommer lidt i ro med ikke at skal tænke på, at jeg skal lave videoer og sådan ting. Så kan der også være god tid til, at folk kan se mine videoer og like mine videoer og abonnere. Eller uabonnere, når jeg ikke laver videoer så tit. Jeg ved ikke, hvor lang tid det vil tage. Det kan allerede være, at det går en måned. Det kan allerede være, at det går en uge, jeg ikke laver video. Jeg ved det ikke. Og hvis det går rigtig godt med forhold, at jeg glemmer min YouTube-kanal, så sådan nok sidste gang, I ser mig. Men det her, det bliver et farvel, faktisk. Og måske jeg først kommer tilbage i de nye år. Jeg ved det ikke. Men det kan være, det giver mig motivation til at være et bedre menneske for dem, jeg er omkring mig. Altså, jeg er et godt menneske, men det er mere, at jeg er mere sammen med dem og sådan ting. Og det er ikke, fordi jeg ikke gider at lave video for jer. Men det er simpelthen bare, fordi jeg har et privatliv, der skal passes. Og alle de opgaver, alle de projekter, jeg har haft kørende, de bliver fjernet. Superman-projektet, som jeg er i gang med, bliver sat på hold. Det kan godt være, at den aldrig bliver lavet. Devil May Cry bliver også sat på hold. Star Wars skulle jeg have lavet på et tidspunkt, bliver desværre også sat på hold. Og de andre spil, jeg skulle have været i gang med, ser også på hold på Facebook.
Så jeg vil sige, at det har været en fornøjelse, og I har set min video i kommenteret, og I har liket, I har også unliket, og I har abonneret, I har uabonneret. Jeg har set glade kommentarer, jeg har set sure kommentarer. Det har været en fornøjelse alt sammen. Og jeg håber, at I stadigvæk vil holde fast i min abonnering, at I ikke bare forsvinder. Boom. Men det er fordi, jeg vil gerne prøve, så det kan forbedres med mit privatliv. Og jeg er hele tiden ikke er væk, og hele tiden YouTube, læg video, det tager jo, og det tager lang tid, og det tager meget af min dag, og min privatliv også. Og så nogle gange tager det også om natten, og jeg får ikke de søvn, jeg skal have. Og jeg kommer for sent op om på arbejdet, fordi at min hjerte siger bare, at jeg skal nå at være færdig en dag om. Og jeg vil slutte af, og det har været en fornøjelse alle sammen. Og det kan godt være, at der kommer en YouTube-video, men ikke af mig. Men en ny YouTuber kommer i fremtiden måske. I kan godt være, at der kommer en ny YouTuber baseret på mig, men det er baseret mere på Isbjørn, fordi hun er god til at kommentere på, når hun laver videoer og sådan noget. Og så kan det jo være, at jeg er med der, men min YouTube-video, Wicked Mantis kanal, bliver i hvert fald stoppet midlertidigt. Den bliver stående, og I skal ikke være urolig. Og jeg håber, at på et tidspunkt, jeg måske kommer tilbage og lige siger hej, lave nogle videoer, og nu vil jeg over til Isbjørn og bruge tid med hende og starte et frisk kapitel med at bruge tid med hende. Og det bliver lidt svært, fordi det har været en vane at lave video. Men sådan er det, når man har valgt det. Og den her video bliver linket op til andre af mine kanaler, så ja. Så jeg håber ikke, min video har gået til spil, og jeg håber, I stadig abonnerer alle mine videoer. Eller, ikke liker alle mine videoer. I må også dislike mine videoer. Jeg kan ikke sige nok, at det har været en fornøjelse at lave video. Der er så meget, jeg vil sige, men jeg skal også gøre det kort, fordi at det er svært at gøre det kort, fordi man har haft YouTube næsten i 15 år. Altså ikke i den her, jeg har haft andre, som så er blevet hacket og alt muligt, som I nok ved. Jeg har haft en, der hedder Mosra 86. Den blev ikke så godt, så 15 år i alt. Og måske 5 år med den her. Så det har været en stor fornøjelse. Og mine andre YouTube-kanaler, TheCreative.dk og Det Epic Collector EX bliver også lukket. Så I må fortsætte en god dag og god aften. Og håber på, at I vil stadigvæk kunne lide min video, som jeg nok ikke laver mere. Måske. En gang i fremtiden, kan jeg for sige. Fremtiden er jo morgen, men det går et stykke tid i hvert fald. Og så det er lidt svært at trykke på afslut record. Men det bliver jeg nødt til. Så I må have det godt, og I skal vide, at jeg holder af jer. Og tak fordi alle I abonnenter, I har støttet mig og set mine videoer. Og nu vil jeg starte en ny kapitel, som at være en ny mig, ny Martin. Altså, det kan godt være, at jeg sidder og spiller, men jeg laver ikke video mere. Så det har været en fornøjelse at have Riyadh på video. Det er fedt at have Isbjørn på video. Det er fedt at have Twilight på video. Og alle de arrangementer har været på video, vil jeg også sige tak til. Så I må have det godt. Og I skal vide, at her Wicked Mantis elsker jer og holder af jer. Og det har været en fornøjelse. Og vi ses på gensyn. Hej.
Thank you.